har vi rundens kasse, tror jeg. Det er smukt. Det er vildt, det der. Det har jeg ikke set før. Den måde, han lige vender rundt og får retning. Få nogle folk til at løbe over, så lave noget. Ja, han vil op. Ja, Martin! Hvad er det? Han plager. Det der, det er indøvet. Og det er skarpt. Har det godt angreb. Oj! En vild kasse. Fucking vanvittigt. Ja, det er vanvittigt. Ja, sindssygt short passing, og så en afslutning, der jo sidder helt klinet. Klinet op af stolpen. Kommer lige lidt der. Lige hurtigt passning. Kommer temposkiftet. Sola. Ture. Neymar. Oj, Sola. Det er godt, det her. Det er fuldstændig vanvittigt kasse. Hvor mange førstegangsafleveringer er der der? Jeg tror, der er en 10-12 stykker eller sådan noget. Og det er udbanemål også. Det er også vigtigt. Meget vigtigt. Åh, oh, hvad skal... Hvordan laver man den? Nej. Gå den ind. Det kan, tror jeg, den gør. Nej, hvordan laver man den? Det ved han heller ikke selv. Hvad er det for noget? Det er der ingen, der ved. Ikke engang IA selv.